Ja, det er Jakob Sørensen, der taler til jer i dag. Oprøret i 1857, der var modstand mod det britiske styre i den første halvdel af 1800-tallet. Men den var spredt, og den gjorde ikke rigtig nogen trussel over for det britiske herredømme. I maj 1857, der gik det midlertidigt galt. Hæren, de havde fået nogle nye rifler, hvor patronerne, de var smurt ind i en blanding af svine og oksefedt. Og det var urent for muslimer og tabu for hinduer. Og så gik der så et rygte om, at britterne, de på den måde forsøgte at omvende inderne til kristendom. Det er i bund og grund svært at forklare, hvorfor oprøret det egentlig startede. Men i løbet af sommeren i 1850, så genvandt britterne. Fuck hedder det? Hvor man bande i den her marken i løbet af sommeren i 1858 kontrollen over det oprørske område.